Er der nogle nye ting, der er blevet undersøgt den her gang, som vi kan blive klogere på? Ja, nogle af de nye spørgsmål, vi har stillet her i 2016, som vi ikke har stillet før, det er blandt andet sådan noget med, hvor mange, om man dyrker aktiviteterne i fællesskab eller sammen alene, og hvordan de her fællesskaber egentlig udspiller sig. Altså får man nye venner af at dyrke aktiviteter, og ser man de her venner uden for selve aktiviteten. Det er sådan nogle mål på nogle af de her sådan større samfundsmæssige demokrati- og værdidebatter, som vi kan gå ind og kigge på. Og det vi kan se, det er jo, at i stor grad, jamen, så får man, har man flere, altså man får nye venskaber af at dyrke sport og motion. Og det er faktisk, uanset om man gør det i en forening eller i kommercielt regi. Men der er noget, der tyder på, at foreningsidrætten kan noget særligt i forhold til at skabe relationer på tværs af folk, som ikke kender hinanden i forvejen. At man simpelthen får nye venskaber af at dyrke idræt i en forening. Men vi ser i lige så høj grad, at folk, som går i et privat center, de dyrker aktiviteter sammen med andre, og de ser dem også i andre sammenhænge. Så der er noget, der tyder på, at det er nogle forskellige fællesskabsformer, som der udspiller sig. Men man kan i hvert fald ikke sige, det er sådan, at kommerciel idræt, det er meget individualiseret, og det er der, hvor alting foregår alene kontra foreningsidrætten. Det er noget mere nuanceret end som så.